Jeg kyssede hende på panden. Jeg kyssede hende på panden. Din pande er meget varm. Jeg tror, du har feber. Din pande er meget varm. Jeg tror, du har feber. Barnet foregav at have feber. Barnet foregav at have feber. Hun foregav at være uskyldig. Hun foregav at være uskyldig. Denne kendsgerning beviser hans uskyld. Denne kendsgerning beviser hans uskyld. Jeg skal reflektere over denne kendsgerning. Jeg skal reflektere over denne kendsgerning. Jeg reflekterer over min fremtid fra tid til anden. Jeg reflekterer over min fremtid fra tid til anden. Lad os gå ud og spise middag sammen fra tid til anden. Lad os gå ud og spise middag sammen fra tid til anden. Jeg måtte nøjes med en skål suppe til middag. Jeg måtte nøjes med en skål suppe til middag. Jeg måtte nøjes med et æble til morgenmad. Jeg måtte nøjes med et æble til morgenmad.